Hej sammen og velkommen til den her video. I dag vil jeg bare sige, at vi har fået et nyt medlem. Jeg har det lige under bordet her. Ja, og jeg kan lige vise det. Her har vi en lille musse her. Jeg har nemlig fået et hamster. En dværghamster nemlig. Han kravler meget rundt. Han er meget aktiv. Kan du sige hej? Squeaky. Han hedder Squeaky. Han har lige været igennem noget hårdt i går. Går Squeaky. Så han er lidt træt måske. Normalt så plejer de at være vågen om natten. Og sove om dagen. Men han var vågen om dagen i går, så han har sovet i nat. Det er en lille musse. Subscribe hvis det er ikke Squeaky bider. Men hvis I gerne vil se mere af det her, han vil nemlig gerne snart i seng igen. Hvis I gerne vil se mere af det her, så bare like og subscribe. Ses i næste video. Hej.